Det er med kæmpe stor begejstring og stor glæde, jeg lige har fået at vide, at jeg har vundet læsernes bogpris i år for min roman En Lykkelig Slutning. Selvom det ikke var det, der var meningen, da jeg skrev den, så har jeg siden måtte sande, at det er en roman, der skiller vandene. Det her, det er ikke en fortælling for alle. Men heldigvis så lader det jo til, det er en historie, der er for nok af os, for nok af jer til, at I har gjort jer den ulejlighed med at gå ind og stemme på mig. Så tusind tak for det. Da jeg lige havde afleveret manus på min anden roman og ventede på, at den skulle blive udgivet, så røg jeg ind i en meget uheldig stime af begravelser. Min mor døde, og min stedfar døde få måneder efter. Min far var næsten lige død, og jeg havde nære venner, der døde, og gode veninders forældre, min kærestes bedste forældre og sådan noget. Så jeg tror, jeg på et år var jeg til 7-8 begravelser i alt. Og mens jeg zigzaggede fra den ene begravelse til den anden, så blev jeg enormt optaget af de ritualer, jeg hele tiden var en del af til de her begravelser. Altså, hvorfor er det, her jord skal smides på kisten? Hvad er det med flaget, der skal op og ned? Hvorfor har vi blomster på kisterne? Hvorfor er kisterne i Danmark til danske begravelser? Hvorfor er de aldrig åbne, for eksempel? Sådan nogle ting blev jeg ret optaget af. Og jeg startede selvfølgelig bare med at google det, og der gik ikke så lang tid, før jeg begyndte at bestille bøger og læse bøger om det, se dokumentar, alt hvad jeg overhovedet kunne få fat i. Også sammenlignet med, hvordan det var i resten af verden, og hvordan havde det været før, ikke mindst, hvorfor er det, hvad er det, der de her ritualer, vi har, hvordan har de udviklet sig igennem de sidste par hundrede år? Det, jeg ikke vidste der, men som jeg fandt ud af ikke så lang tid efter, det er, at det skulle vise sig at være de allerførste spadestik til en lykkelig slutning. Det var min første research. Det, jeg vidste, at jeg ville i gang med at skrive efter, hvor der er fugle, det var, at jeg ville lave en slægtshistorie. Jeg vidste, at jeg ville lave en slægtshistorie, der er malet med den brede pensel hen over generationerne. Der skulle mange generationer, de skulle ligesom stå på skuldrene af hinanden. Og med min nye fascination af begravelsesritualer, så var der jo ikke langt til at skrive om en bedemandsslægt. Så det blev det til. I En Lykkelig Slutning, som mange af jer ved, jeg er der i hvert fald stemt på mig, så består den af 7 generationer i den samme slægt efter hinanden af bedemænd, eller i hvert fald folk, der arbejder med de døde. Og hver generation har et særligt forhold til døden. De har alle sammen hver deres måde at gå til døden på. Der er ham, der snakker med de døde. Der er en, der går meget op i at brænde dem. Der er det en, der går meget op i varsler og gennemgange. Og så er der min hovedperson, Nicolas, som lever i nutiden. Og han er nekrofil. Og det er muligvis det, der indimellem skiller vandene, selvom man ikke skal være bange for det. Jeg har tonet det meget ned. Det er jo sådan, at de første to generationer i min bedemandsslægt, Christian nummer 1 og Christian nummer 2, de er meget fattige, de ejer virkelig ikke kongens mønt. De prøver at hudle sig igennem og gøre deres arbejde så godt som de kan, og har stor respekt for de døde, og så for at sørge for at få dem i jorden på bedst mulig vis. Det, der så sker i 1850'erne, det er, at koleraen rammer Danmark. Og med koleraen, så er der også mange, der dør på meget kort tid. Så min Christian nummer 2, han kan, efter da koleraen æbber ud, kan han få råd til at få sit første butikslokale. Da en russisk influenza rammer landet nogle årtier efter, så kan slægten få råd til at købe lejligheden ovenover. Og da den spanske syge rammer i starten af 1900-tallet, så tjener de så mange penge, fordi der er så mange, der dør på så kort tid, at de faktisk kan købe hele opgangen i den bygning, de har til huse. Så det er lidt sådan, for hver epidemi, der kommer i Danmark, så bliver min slægt rigere. Og på side 337, tror jeg det er, nu skal jeg se, om jeg kan finde det, der skriver jeg: Polioen blev den sidste epidemi, der fik danskerne til at lukke dørene og holde sig på afstand af andre mennesker. For i løbet af 50'erne og 60'erne måtte døden igen se sig slået af videnskaben, der opfandt den ene vaccine efter den anden og gjorde det vanskeligt at feje benene væk under flere på en gang. Og det er jo så desværre løgn nu, fordi nu står vi her igen med en epidemi,
som gør, at vi isolerer os. Vi bliver bange for at røre ved hinanden. Nogle går rundt med masker på, og jeg spritter i hvert fald personligt af, som galt i livet, og vasker hænder, så jeg har været nødt til at investere i en håndcreme. Det betyder jo også, at jeg ikke kan stå på en scene lige nu og råbe min begejstring og glæde over at have vundet den her pris ud til jer alle sammen, men bliver nødt til at sidde her i min orange sofa og lave den her video til jer, så vi kan holde smittespredningen nede. Heldigvis lader det jo til, at coronaen, hvis jeg havde haft den med i min fortælling, ikke ville have gjort min bedemandsslægt rigere. Og lad os håbe, at det bliver med at være sådan. Men jeg kan fornemme på mange af de mails, jeg får af jer, har fået af de sidste par uger, det er, at romanen er særlig relevant at læse for jer lige nu, fordi den netop tager jer med på en rejse igennem de sidste 200 års epidemier her i Danmark. Så det er jo fedt på en måde at have været lidt forudseende uden at have gjort det med vilje. Nå, men den her hilsen fra min sofa ud til jeres sofaer, den går mest bare ud på at sige tusind tak til alle jer, der har stemt på mig. Også tak til jer, der har stemt på alle de andre forfatter, for sikke nogle modstandere, jeg var op imod, som jo kun gør det 100 gange vildere at vinde den her pris. Sidste tak, hurtigt tak selvfølgelig også til Biblioteksforeningen og ikke mindst i Berlingske, som har indstillet mig til prisen og gjort det her muligt. Tak skal I have.